Der er ikke nogen årsagen. Og det er selvfølgelig heller ikke sikkert, at der kommer det. What the f? Altså. Den gik lige foran mig. Lige derude, eller? Ved indgangen. Jeg synes, jeg så der er dodge! Nå, ja. Det var inde i ham. Den løb hele vejen rundt i bærelset. Så er vi et crucifix herinde også. Der. Jo, vi har ops. Hvor fanden er den henne nu? Den svæver lige over gulvtoppet. Oh shit, den var lige der foran mig. Fuck, man. Det er der altid, eller hvad? Ja, det var den fire, vi har. Okay, og den var helt næsten op tæt for. Oh, fuck. Ej, fuck. Jeg bliver spist. Jeg tror, det er den næste der. Den der! Jeg ikke smidt et termometer derinde. Oh, det havde jeg. Ej, hvor er det, at jeg kom foran mig? Hvad, er du der? Ja. Hold kæft. Der var I at håbe mig tæt på. Ja, det tænker jeg godt. Jeg har ikke lige noget kamera på mig endnu. Så må vi bare lige nærstudere dit også her. What the f? Han er inde i skabet. Ja. Ja. Hva? Vi har en fire. Gør nok snart af håndt. Ja. Du er nede på 41, jeg er på 20. Oh shit. Tog den boks? Ja. Ja, det gjorde den. Please! Det lykkes. Ej, jeg tror den er herude, ja. Vi har fishing herude. Ved den anden trappe, eller hvad? Ja. Ja. Den er fandme godt nok stille, synes jeg. Okay, det var. Den var stille. Vi har god... Hvad? Vi har god spejling. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide mig, ikke? Så en Demon Revenant in Shade. Ja. Where are you? Are you here? Og oh, Ola jo. Åh, vil du cykle, mand? Den vil gerne synge for os. Ja, vi har en fire nu i en tid i hvert fald. Jeg vil lige op og kigge, om der er frost. Der er frost på loftet. Ej, er der frost på loftet? Jeps. What the f? Ja, og vi har også ops. Men den kan jo stadigvæk flytte sig. Det kan den, ja. Ja. What the f? Jeg synes, jeg hørte noget, der klikkede. Er den stadigvæk rød derop? Og baffel. Den tændte lige for radioen. Herop? Ja. Okay. Gud, fri mig vel. Kan man se fingeraftryk på sådan en radio der, eller hvad? Det ved jeg. Vi kan prøve. Ja. Det var herom den var. Åh, lort, mand. Hold op.